Nu kan du se, hvordan du laver øvelse 1 på niveau A. Det, du skal bruge til denne øvelse, er bare lidt gulvplads, og så kan det være en god idé, hvis du har et tæppe eller en yogamåtte til at ligge under dig. Start med at lægge dig fladt på ryggen, bøj i knæene og sæt fødderne i gulvet. Løft så dit bækken op i luften så højt som du kan, så du kan mærke en spænding i ballerne. Hold den her position i så mange sekunder, som der står i dit program. Og langsomt sænker du hofterne ned igen. Hvis du vil gøre den her øvelse sværere, så kan du placere dine fødder længere væk fra din bagdel, inden du løfter dig op. Hvis du vil gøre den lettere, så kan du placere dine fødder tættere på din bagdel og løfte op. Hold en pause på 2 minutter, inden du gentager øvelsen.